Hej alle sammen. Hej alle sammen. Og velkommen til Rød Grød Trailers. I dag der kigger vi på Battlefield 3. Jeg har set den her rigtig mange gange. Men, og det er Axels yndlingsspil. Det er mit yndlingsspil. Kommer I til brylluppet? Ja, vi skal giftes i overmorgen. Ja. Sollys. Vi er i de varme lande, helt sikkert. Og der er en, der er blevet arresteret. Og se, de kigger på hashplanter derhen. Er det de hashplanter? Det ved jeg sgu da ikke. Det ser bare dumt ud, man står og kigger på planter. Okay, vi er i gang med. Prøv at se, hvor godt det spil ser ud. Ja. I love it. Han vil have, at vi skal angribe ud i det grønne felt. Det er fjenden. Jeg havde altid sagt, at det røde var fjenden. Ja, jeg ved sgu ikke med dig. Jeg ved det ikke. Vi har 31 skud. Vi har 31. Kun 31 skud? Hvad? Jeg kan nå at nakke 2 talibaner med det. Ja, jeg kan ikke ramme en skid, så er det. Hvad hedder det? Skyd hun. Kom nu. Ej, skud. Den blev bange for dig, Axel, den så dig. Okay, kom. Okay, hvad skal... Det er virkelig flot, det her spil. Kampagnen er også virkelig fed. Ja, så siger vi det. Jeg har ikke spillet kampagnen færdig. Har du ikke spillet kampagnen? Jeg slår det rigtig hårdt. Au! Okay, ved du Må jeg hvad? godt slå igen? Nej. Prøv at se, hvor godt det ser ud. Det er fucking flot. Vi lever over en vej. Vi kigger os ikke for. Nej. Men ja, der er det efterladt, er jo Dice, der har lavet det af vores svenske venner. Vores svenske venner? Ja. Sej. No! What the fuck? Blod på skærmen. Ja. Han er død. Granat! Hvad var det? Prøv at se, der er quick time events. De skyder dem. Au, for helvede. Og så har vi mange skud. Ja, prøv at se, hvor mange skud vi har. Ja, har vi jo inden? Ja, prøv at se, nu lader han. Nå ja, han får bare fuldt. Han kan sikkert ikke engang dø. Nej, det kan man nok. Det kan man. Det er sikkert, det er jo bare noget, de har optaget for, at... Ja, det er sikkert, han er sikkert godt med. Vi er færdige. Yeah. Prøv at se, han lader det ret godt. Se, der viser de også det der med, at hvis man har skud i magasinet, så har man 31 skud. Det er ret fedt lavet. Hvad skal jeg? Oh god! Au! Jeg elsker det spil. Jeg skal ind og spille det.